Hey, og velkommen til episode 3 af vores gaming ting. Jeg kom ved et uheld til at starte missionen, så vi kan starte, hvis jeg lige forfra. Sagde jeg ikke også? Jeg ved ikke, om jeg gjorde. Gjorde vi ikke? Vi gik ud, selvfølgelig. Solo. Resume game, yes. I wanna resume the game. Jo, godt, den kører forfra, sådan der. Om det han døde, og... Ja. Røv. Okay, nu har jeg sat sig fast, men det er mig, der har smadret min controller. Vi kan videre. Sådan. Bum. Nå, pis. Vi ser os lige start level, jeg tror. Den her. Den gjorde den ikke. Vi kom for langt. Sådan der. Arrangements are being made to take his body back to the States. I thought Sullivan would make it through for sure. Vi starter her med en BAR. On cold. Tojo's got a stranglehold on pretty much everything to the west. Direct route runs right into the Japanese guns. Du gav mig igen, det skulle da ufatteligt. But it's not gonna get us killed. We regroup with the fifth when we're through the Jeg optog faktisk også før, men så skete den fire. Poppede et eller andet op, og så vidste jeg ikke, om så stoppede den, som jeg optag. Fuselage is still smoking. Check for Lad nu være med at gå tæt på. It's all snarled up on something. Shit! Grenade! Du snakker. Godt der. Gælder også dig, mand. Fuck, jeg skulle sgu da ikke dø. Okay, jeg havde sgu da ikke en chance i det der. Havde heller ikke før, der blev jeg stormet sådan lige ved siden af 2. Med sådan bagnetter, og jeg trykkede R. 1 eller R3 en gang. Og så døde jeg bare. Jeg ved ikke, hvad det er. Det kan vi også se på afstand, hvor det er. It's all snarled up on something. Shit! Grenade! Dø skal. Skyd. Reloading. Altså, når man tænker på, at det er et lidt ældre game, så er det faktisk okay god grafik. Jeg havde en granat. Fik jeg min tilbage. Kan man lige få noget ammunition? MG's in the bunkers up ahead. Nambu artillery set right in front of it. Get a grenade up there. Everyone move. Go. Fuck. Jeg klør lige. Hvordan det? Klør lige en gang. Det var her til vi var nået, så det var ikke langt, jeg var nået med optagelsen, men alligevel lige skal jo se det på begyndelsen af her. Fuck. Altså kaster jeg den lige tilbage. Granat. Jeg vil være. Fuck, man, vi går ind med BAR. Den er faktisk pænt overpowered, den der BAR. Næsten one shot. Nej. Så er det one shot. Let's check på ham. One shot, så lad os prøve ben. Det var så nærmere det. Det er det.
chok i katten kommer måske. Hvis I har set Carol Fies første video, nej, anden video, da jeg er med i den, det er Minecraft, og der begynder min kat som hjem ude foran vinduet. Regulært, det er ligesom, jeg kan ikke huske, der var forskellige game modes. Det er nok den tredje game mode i Black Ops i det her, vil jeg i hvert fald sige. For det er i hvert fald ikke regulær. Det kan man ikke sige. Eller så er det bare mig, der totalt ringe og ud. Den her gang dør jeg igennem. Granaters. Fuck, hvor blev den af? Skyd ham. Fik ham. Skyd ham. Fik. Nej. Skyd ham. Fik ham. Nej. Ham der. Sådan. Nå. Teammates, hvad laver vi så? Storm. Retrieved. Hvor er det? Det er ked af det her, det skete. Mange i helvede. Wow. Oh, fuck. Ja, så er det i hvert fald. Godt, ja. Er vi igen? Det er synd for dig. Nå, man kan sigte med den. Nå. Nå, hvad? Åh, det er fordi jeg går i ild. Lol. Okay, det er et lille sted der. Var der? Lol, what the fuck? Ingen var der væk. Nå. Det må så være den lufthavn, vi skulle infiltrere. Det må det, fordi der er flyver i hvert fald en masse flyver, så er der nogle antiluftskyld. Der er nogen, der angriber. Og så skyder sådan en team ind, det er ikke. Sådan. Vi sigter. At det her forvaltning, tror faktisk det er det bygning til Natch, der undtog den zombiebane der er. Nå. Natch, der rundhotel. Der er der sikkert nogen af jer, der vil sige, ej, hvor snakker vi godt. Tysk, ja, tak, men ja, så godt. Ja, fransk. Er det ikke? Daily! Det er Carlos. I morgen skal vi hjem. Madkundskab. Ja. Så er det ikke. Så tager vi BAI. Så. Fuck it. Gå videre med flammekast. Så er den derude.
the fuck? We're nearly there. Keep it together. One last push and we take the airfield. Ja, jeg tænkte det godt, at der burde være sådan en der. King. We need some cover. Ja, der kom. Hvordan fanden kom I herop før mig? Yeah. This ain't gonna be easy. It never is, but we can do this. Det er det her lufthavn. Idioter, man. De kommer bare sådan et sted fuld fart lige mod 2 tanks. De kan ikke skyde eller noget. Der er der busken. Ej, fuck det tank der. Hvor mange lægge det der tank, jeg skal tage. Okay, det var simpelthen fordi, de skulle køre en tand videre, eller hvad? Nå. Hvor skal vi hen? Okay, hvor man tage en til. Jeg giver mig om bag tanksene. Det kan måske være, at jeg så kan købe Call of Duty 4. Det er et morfast. Det er så ikke kommet endnu. Men det er Modern Warfare. Og jeg tænker så bare på, at hvis jeg køber det, så har jeg 2 venner, der har Modern Warfare 2. Og en ven, der har Modern Warfare 3. Så om I vil lære det, så jeg kan godt prøve at spørge. Jeg lover jeg ikke noget, men det kunne måske være, så bytter jeg måske Black Ops-serien ud med den serie så. Hvorfor ikke? Med Modern Warfare, så jeg har ingen Modern Warfare. Quickscope. Quickscope. Lad os lige blive quickscope. Det skal der. Nå. Wow. Fuck, mit øje bliver det nok ikke lige det bedste til. Gør det på, lad os lige se om vi kan få en no-sko. Nej, fuck. Det er så man quickscope med bazooka. Okay, hvordan kan jeg ramme over? Vi reloader bare, vi er gode til. Hvis vi så gør vi på et langt distance. Jeg kan ikke se her. Så jeg kravler op. Så kravler til venstre. Og derhen. Og der. 2 sekunder, dreng. Jeg skal lige have skiftet. Hvad med dig? Du skal ikke efter lige mit våben, mand. Døde han? LOL! Godt. Så må man gerne overleve, når man er så. Det er mission, det kan godt være lidt meget. Hvor sygt jeg fik. Det var også svært. Og vi kaster bare alle de slags granater, vi har, men de skal dø, man. Vi skal bare okay. Nej, der var ild. Det var nok en dum idé. Nå, vi løber der videre. Kan se om vi kan få det der fly. What? Har jeg ikke min flammekaster? Men hvis den ikke ligger der, men også så er vi der beholder jeg altså bare besøg. Søs, lad nu ligge der, Moses.
Grabadoses. Der er en der. Oh shit, man. Relax, Allen. Så blev man muret inden, eller hvad? Nå, det er den vej. Dø. Ej, hvor er det godt. Hej, det var. Stop. Shit, mand. Så lige. Slap af det. Det er løgn. Ja, det er en af dem der. Kan jeg nok det der. Det der mandskab derovre. Hvad er det cool. Hvad er det der? Puja. Og det der. Fuck, det var. Secure the AA bomb. Nej! Det er løgn. Nej. Lol, okay. Den der op, den kom jeg til smadre. Den anden, den eksploderede, men den blev ikke ødelagt. Hvad er det med dig til, du skal sidde ned? Er det noget, vi skal snakke om? Fuck, nu kommer der japaner, eller hvad? Yes, sir, understood. Everyone take position. Eyes forward. Stay strong. We are holding this airfield. Okay, defense against the counter attack. Nå, men så tager det den her. Nå, det der med Modern Warfare der, det kunne være, at jeg så lavede sådan en lidt længere Call of Duty-serie. En kun 2 så. Det har det været 1. Fuck. Og så i stedet for 2, så tager vi den tredje også. Altså, ja, så har vi 1 til. Så som nummer 3. Godt, det der så. Det kan så bare det også. Fuck det Allen, mand. Okay, det er. Åh. Jeg skulle bare lige se. Fuck dig. Hvor er den anden? Den er derovre. Den er. Hvor er den? Shit. Bare lagt det. Der skal bøvset af. Nej, der er nogle bager. Hvorfor skal du dø? Det er bare ikke okay. Jeg tager min granat. Nej, hvordan kan en granat bløde? Så.
tror jeg måske, at missionen er slut. Det tror jeg. Lad os se. Det er den. Tak fordi I så med. Nå, nu skal vi til en russisk mission, så jeg tror bare vi slutter. Tak for I så med. Det betyder meget. Husk like, share, subscribe og alt det der. Ja.